Så er vi kommet til dødsalt med Nordlander og alle vores vindere af skiværet 2013. Og nu er der kun én vej tilbage, og det er op. Så kører vi ned her. Jeg hedder Bente Kærsved, og jeg kommer fra Gundsø-Magle ved Roskilde. Ja, jeg hedder Hans-Jørgen Fink fra Nykøbing Mors. Jeg hedder Morten, og jeg kommer fra Hobro. Jeg hedder Susanne, og jeg er fra Otterup. Hej, jeg hedder Tanja, og jeg er fra Randers. Jeg hedder Signe, og jeg kommer fra Odense. Hej, jeg hedder Claus. Jeg er fra Tanja ved Aarhus. Jeg hedder Lotte, og jeg er fra Østerbro. Jeg hedder Karina, og jeg kommer fra... Er der en, og jeg er lige flyttet. Herlev. Nej, må du gerne tage op, tror jeg. Og vejret har som altid en kæmpe stor betydning, når man er på sådan en skiferie. Vinderne de blev mødt af det mest fantastiske franske forårsvejr, man kan forestille sig. Og når man er oppe i bjergene, i sådan en højde over et par tusind meter, så er det altså også fransk vintervejr. Og det gav altså også det mest fantastiske skiføre, man overhovedet kan forestille sig. Og med mulighed for at komme op på den store gletsjer, som ligger sådan mellem 32 og 3400 meters højde, så var vinderne i mere end en forstand helt på toppen. Det er fantastisk. Det er super. Og vi nyder ferien. Ja. Det går fint. Vi har det dejligt. Så vi er et godt team, synes jeg. Halfpipe, sådan en fun park ting der. Halfpipe. det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Har du kørt lidt i formiddag? Har du kørt i formiddag? Jeg skal have spaghetti bolognese. Det har været svært. Nej, har du kørt? Hvad nu? Du er stadig. Ej, men det er så lortet. Nej. Er det for jorden, ikke? Den lækker godt. Ja, det er det. Jo, det gør. Det er godt med lidt salt. Du sagde så ved det halve. Og det er fedt. Ja, altså jeg er jo ikke helt så lærnemt som du, så... Der er dig uden hjerte, det ser man sjældent. Hvad er der oppe ved... Du kan bare kaste over på fritteren lige nu. Så er der stadig ikke har tarm. Jeg tror, vi er de sidste. Ikke så godt. Woohoo!
Ja. Ej, det kan jeg ikke forstå. Det er varmt. Le parallèle Benjamin Bigim, donc pardon, faut pas dire Benjamin Bigim, faut dire plus 14, plus 16, donc voilà, le petit parallèle qui va bien le week-end prochain. Je vous souhaite un bon retour dans vos clubs en espérant que la course vous a plu, que le format est toujours aussi sympa et que l'année prochaine on sera encore plus.